Det skal ikke være svært at skifte IT-leverandør. At skifte IT-leverandør, eller som vi kalder det IT-partner, er ikke noget, man bare lige gør. For stort set alle virksomheder er et velfungerende IT-setup helt afgørende for at drive en forretning. Det ved vi alt om hos OneOffice, hvor vi med 20 års erfaring som IT-partner rådgiver virksomheder i alle brancher om de bedste IT-løsninger for netop dem og deres virksomhed. Overvejer du at skifte IT-partner eller outsource ansvaret? Vi inviterer gerne på en uforpligtende snak om netop jeres IT-løsning. Vælger I at gå videre i dialog med OneOffice, vil vi sammen skulle bruge tid på en grundig gennemgang af jeres IT-landskab. Her kortlægger vi jeres nuværende og fremtidige behov. Vi præsenterer jer herefter for en række mulige scenarier i opstart af et samarbejde, hvor OneOffice overtager udvalgte områder eller jeres samlede ansvar for IT-drift. Med det afsæt sammensætter vi i tæt dialog med jer den bedste skræddersyede løsning for netop jeres virksomhed, både i dag og på sigt. Og som du vil få fortalt af vores kunder, gik deres skifte til OneOffice problemfrit og uden forstyrrelser i driften af deres forretning. Vi er med jer hele vejen, og vi synes selv, vi er Danmarks bedste IT-partner for små og mellemstore virksomheder, som jeres IT-partner før, under og efter et skifte til OneOffice. Som kunde hos OneOffice vil du aldrig få oplevelsen af, at du bare er et nummer i rækken af kunder. Er du nysgerrig efter mere viden om, hvordan et samarbejde med OneOffice fungerer, så kontakt mig, så kan vi vende jeres behov og finde den bedste løsning sammen. Tak for din tid.